ja. Julelys og julebag. Nissefis og velbag. En god historie og måske en cigar. Det kan du få hos Christian og far. 23. december. Velkommen til den 23. december. Det er dagen før dagen. Før dagen, før dagen. Nej, kun dagen før dagen. Dagen før dagen. I ved. I ved. Ja. Vi skal have vores næste uger på. Hvad hedder det? Vi skal starte med at sige undskyld. Ja, det er noget med kameraet. Det er noget rigtig lort. Siden vi sagde farvel til Olm og Holm. Ja, Holm har været at hjælpe os. Han har fået det selv til at køre igen. Der var noget galt med, og Holm han kan bare... Men det vigtigste ved det er sådan set bare... Nu peger jeg med et telefonrør. Det får ligesom at sige det alvorligt. Det vigtigste er sådan set bare, at der kommer en juleklæde. Ja. For det gode ved den her juleklæde, det er, at man ikke behøver at sidde med fjernsynet kl. 8. Man kan sidde der. Klokken 9. Ja. Eller når man har tid, i hvert fald. Ja. Skal vi have åbnet for julekalenderen? Ja, det kan vi lige tage til. Det var en god idé. I dag har jeg nemlig tænkt mig, at mor har lavet en lille dessert til os. Som vi må få. Hvis du kunne tænke dig det. Det er æblekage. Er den til os? Ja. 23, der skal op. Så nu kører den til dig på gulvet. Så fik du ingen æblekage. Nej, ja, den er her. 23, den er her. Og den var lige her. Skal vi læse? Det kan du gøre, mens jeg hælder op. Ja. Det er en tavni. Det er noget ikke så meget at sige om andet, men det var vist en nemmere og gode. Ja. Så skal du have et stykke her, eller hvad? Ja, vi skal have til æblekage. Jeg prøver lige at tænke dig. Ja, du sidder godt der lige ved til det der. Ja. Så du skal have sådan en her. Jeg tror simpelthen, det er med flødeskum, og det er med, hvad hedder det? Vil du have det her? Kramoner og med, ja, det er jo fint. Og ved du hvad jeg tror? Ja. Jeg tror simpelthen, der er blevet kørt, hvad hedder det, vanilje i flødeskum. Det tror jeg også. Fordi så bliver det ekstra godt. Så. Og der ligger en voksen ske til dig lige der. Så prøver vi lige at smage. Opskriften. Opskriften er på siden. Jeg skal lige prøve, det er meget koldt. Det smager lige på det her. Det er ikke så godt til. Nej. Det er ligesom det ikke er så godt til. Det skal være lidt mere sødt. Jamen jeg tror, det er fordi det her er meget sødt. Nå. Du skal høre ikke. Havn ind i skøkken. Op, der er den her på siden. 334. Stykke 1. Og tak til X. Hele land. Vi synger ligesom. Godt. Nu er det dagen før dagen. Nu håber vi, at det der kamera er til virke. Nu er det altså tæt på. At Olden, han har fået... Vi læser lige her. Nu er det skrevet noget. Der er en, der hedder Willow, der har skrevet. Ham kender jeg. Det er en dame. Men det er okay. Hvor er jeg glad for, at Christian og far er tilbage denne jul, selvom jeg først lige har opdaget det nu. Men så har jeg bare indhentet det hele. Det var et par sjove timer, der gik med det. Ej, det var fedt. Og... Og Mie Frydkær synes, at det har været så hyggeligt. Frydkær, hvad hedder hun? Frydkær. Frydkær, så. Nina. Mie. Mie. Hvad?
Jeg har ikke hørt, hvor det er på. Nå. Nå, det er Mia. Mia? Mia. Så spørger hun, hvordan det går med gæstene. Ja. De går. Jeg ved, vi kan tage et billede af, inden den skal i orden i morgen. Det kan være, ja. Det kan vi lige finde ud af. Men ellers så er julefreden egentlig sunket sig. Har den ikke sunket sig? Jo, vi skal lige... Vi kan have mere, eller ikke? Ja. Det er ikke bare. Vi skal lige... Vi skal lige... Tror du, at vi lige kan... Kan ikke fange ske derovre? Jo. Vi skal gå. Vi er nødt til, at lige skal have sådan en til at skulle være. Nej, jo, rigtigt. De er nemlig lige gået med i. Det er vildt. Se her lige der. Hvor? Foran dig. Hvor er spiseskilt? Det er slet ikke en spiseskilt. Se, hvad er en teskilt? Nej, er det ikke en af... Hvad ser jeg? Det er en lang skilt. Det er den rigtige. Ved du, hvorfor den er så lang i øvrigt? Ja, så går den ikke noget ned i. Det er rigtigt. Det er jo en såkaldt langelænder, vi er ude i her. Det var næsten. Det var et eller andet, der brugte på loftet. Så er det næsten. Julenæsten. Nå. Så hælder du. Den går for held. Det der behøver du ikke at hælde på skiven. Det der fanden så klogt i grunden er. Tak. Hva? Ja. Det er i grunden værd, det er jo ikke at vente mere. Ja. Det kan man sige. Den kære betjent, han var lige forbi i går, og der øvede jeg sig på at hælde op. Nå. Og det kom til at gå rigtig godt. Farverne de stod der ligesom. Det må jeg nok sige. Jeg var faktisk helt kopieret af, at jeg kunne. Ønskede du så betjenten en glædelig jul? Ja. Sagde han så? Tak. Tak, tak skal du have. Han sagde tak og var herre til høst. Betjenten han bor oppe i Norge. Ja. Sammen med en trold. Så man kan faktisk kalde ham en norrebetjent. Han bor sammen med en trold oppe i Norge. Men det er der jo sådan her oppe i Norge. Der er mange trolde. Der boede tre trolde. Jeg arbejder sammen med nogle norske trolde. Ja. De er ikke betjente, tror jeg. De er pisse dobbelt moralsk. Nå. Det er godt det. Nej, det vidste jeg ikke lige. Så det er det. Og så vil jeg overhovedet ikke lave en skinform for mig. De har noget mærkeligt rugbrød. Jeg står der meget over den. Ah. Jeg skulle lige til at sige noget, så kommer jeg til at hoste og så. Ja. Og så røg det lige. Så kan det ikke være sikkert nordmænd. Ja. De er specielt lige i hud. Ja. Det går. Som om de kun spiser fransk brød. Altså nu arbejder jeg sammen med en, og hendes mor er fra... Hendes mor er fra Marokko. Det kan hun ikke gøre. Så hun er ikke så hvid i hud. Kan I godt se, at den skifter bare fra... Den er bare flot. Det var... Rød i bunden. Grøn i midten, og hvid i toppen, ikke? Wow. Bummelum. Ja, men den glæder jeg mig til. Den tager vi i en hug. Ja. Og jeg ønsker en glædelig jul, og vi ses i morgen. Ja. Må det vel blive til? Er noget, vi har glemt? Det vil jeg ikke huske. Ja, den flaske, der står derovre, den har vi glemt. Det var faktisk derfor, kameraet gik i stykker. Ja, det tror jeg også. Vi ses i morgen. Vi kommer til at ånde på det. Til juleafslutningen. Det kræver virkelig et mandfolk. Ja, skal vi ikke sige tak for? Hvorfor er det? Det smager lidt dårligt.
Tak for, at vi måtte forstøre.